Ja, hej mere, Jyske Bank. Jeg håber, I glæder jer. For når jeg siger, der kommer til at stå en bil foran en af jeres banker, eller et andet sted i København, 4 uger er gangen hvert sted, så mener jeg det sgu. Men det er op til jer selv. Jeg håber, I hygger jer. Det gør jeg. Hej.